Hej, jeg hedder Egzon. Jeg vil gerne fortælle om Pythagoras læresætning. Pythagoras sætninger er altid og vil altid være a anden plus b anden lige mod c anden. Det gælder altså selvfølgelig alle retvinklede trekanter. A og b vil altid være kateter, og c vil altid være hypotenusen. Her, for at finde c,